velkommen til. Så blev klokken mange. Ja. Den er lige omkring 6 om aftenen. Og så jeg er lige kørt hjem ud fra en rigtig, rigtig flink mand. Hvor lidt underligt, jeg har været ude at aflevere noget, som jeg har solgt, men det var fordi, jeg rigtig, rigtig gerne ville møde manden. Og han er bare rigtig flink, og han har nogle rigtig, rigtig fine ting at kigge på. Og jeg har solgt en MTD-hævetrakt til ham. Og man kan sige sådan, jeg er rigtig solgt. Fordi jeg fik noget af ham, som jeg så, han havde til salg. Og så fik jeg også lige noget andet. Og det skal vi så lige kigge på et tidspunkt. Jeg ved ikke, om det bliver senere i aften, eller det bliver en anden dag. Men det kan godt være, jeg skal se, om det kan blive senere. Det er jeg ikke helt sikker på. Nu skal jeg lige hjem først. Der er ikke så langt hjem. Der er kun 20 minutter igen. Det er derfor, det er rigtig, rigtig sjovt. Fordi han bor ikke ret langt væk. Så med den der MTD-hævetraktor, den var kun en plænetraktor. Det var ikke noget, der var noget. Som jeg siger til ham, det var en, jeg havde fået. Og jeg havde den til salg til en pris, som jeg tænkte, det er fair nok. Og så tænkte jeg, så håbede jeg, at han ville bytte. Ja. Og fortalte han så, at han havde fået den der ting der for 100 kroner. Så ser jeg til ham, jeg var sådan set ligeglad med den der difference på den pris, der var, som, hvor han havde den til salg for. Hvis vi kunne bare bytte. Nå, det var han godt nok meget indforstået med. Og bagefter så skulle vi hen og kigge, så skulle jeg lige se på en anden hylde. Og så skulle jeg lige se. Og så hvis det var, så sagde jeg, den der. Og så fortalte jeg ham en lille historie om en brøler, jeg har lavet på et tidspunkt. Så sagde han, så den der, den tager du lige og stikker i lommen. Så er vi kvit. Okay. Så nu fik jeg lige noget ekstra godt med hjem til min hævetrakt. Og det skal vi så lige se på et tidspunkt, og så skal I se den brøler, jeg har lavet, fordi det er jo ikke skide godt. Nej, det er noget, der kommer til at tage lidt tid, og jeg tror faktisk, jeg har stumperne til det, til at lave den, men det er ikke rigtig godt. Så. Men det var godt nok dejligt at møde ham, og han var en rigtig, rigtig flink mand, og han har nogle fine ting at kigge på. Men resten, det venter vi lige med. Så kan vi lige tage det. Det kan forresten også snart være, at vi skal se, hvad for nogle Christmas-traktorer, der er mere var i den der kasse der, som min far han købte, som jeg var overhen. Ja. Det kan være, at vi skal kigge på det snart. Jeg vender lige tilbage. Nå, så fik jeg lige 10 minutter. Nu skal I bare se. For det er bare nogle fede ting, jeg har været ude hen hos ham Flemming der. Og jeg håber virkelig, at han kommer på sømmeren der. Ja. Jo, fordi vi kan starte med. For er det nok 2-3 år siden. Så skulle vi lave noget op i her. Og så havde jeg været henne i den anden ende af byen. Og så havde jeg skaffet en superskub henne fra en, jeg kender. I ved den der, man kan køre jord på, ikke? Og så skulle vi grave noget jord op i haven, og så skulle jeg bruge min egen minitraktor og min tipvogn. Og så skulle vi have gravet noget herover. Så rent sådan, ja hvad skal man sige, det gik lige lidt stærkt. Så kom jeg til at køre ind i den der superskub ind i håndtaget. Sådan så at venstre forlygt, den røg ind i hjelmen, og hjelmen gik lidt i stykker. Den der superskub, den blev altså bare stående, og når så sådan kommer sådan en glasfiberhjelm med en, ja, en lille smule fart, så trykker den bare. Så der gik pæren så også i stykker i den lygte. Og den er her. Det er den originale forlygte til venstre side på min minitraktor.
Men det fede ved det, det var, at så havde Flemming, han er lige sådan en liggende. Og det så jo lige før, at den virker. Det er jeg bare glad for. Og den her, den er også made in USA. Ja. Så ja, den skal jeg skifte på et tidspunkt, og så skal jeg lave hjelmen på et tidspunkt, fordi den er revnet i stykker. Og, ja. Og jeg har noget til at lave den med, men det bliver ikke lige nu. Jeg har lige lidt andre ting, jeg skal kigge på. Men nu skal I se en anden fed ting, som vi byttede med. Ja, ja, det er bare en elmotor. Men der sidder en lille hydraulikpumpe på. Er den ikke bare en loser? Nej, det siger man ikke. Man siger, at den er bare fed, den her. Den sad på en tipvogn. Sådan en. Den sad på en elvogn, hvis man kan sige det sådan. Til hydraulisk tip. Og jeg tror faktisk, det er noget i samme stil, eller også har pumpen lidt større, den der sidder ude på nogen, vi har ude på mit arbejde. Det er samme system. Når motoren kører, så pumper den bare op til, så pumper den bare olie op til stemplet. Der er nok en indgang og en. Er der ikke en pil på? Nej. Den er nok dækket for et eller andet. Der er ikke nogen. Der er ikke nogen pil på nogen steder. Det plejer nogle gange at være. Så er der en pil på, hvad vej olien render igennem. Men i princippet så løber olien bare til der fra en beholder, og så bliver den trykket der til stempel. Og den kunne løfte over et tons. Fedt, mand. Det der var ved det, det var, at han skulle ud og købe et nyt batteri, og ham, der havde den her på for et stykke tid siden, han skulle ud og købe et nyt batteri, og det havde han ikke lyst til. For der sad også en håndpumpe på, fortalte Flemming. Så han valgte at skære den her og pille det system af, og så åbenbart proppe det af. Og så kunne han så bare håndpumpe lade, når det var. Jeg havde købt et nyt batteri. Ja. Så den skal sættes på et eller andet på et tidspunkt, fordi så kan vi få ordentligt pumpetryk. Ja. Det var den rigtig fede ting, jeg har hentet i dag. For det er sådan en pump der, den koster mange penge. Og der det, det fede ved det der, som jeg ikke har fortalt jer nu. Den her, den har Flemming givet 100 kroner for. Og jeg har fået den havetraktor, vi har byttet med. Og Flemming her var helt indforstået med, at så byttede vi bare. Fordi jeg ville have 350 kroner for havetraktoren, og Flemming han ville have 300 for den her. Og så sagde jeg, ved du hvad Flemming, skal vi ikke bare bytte lige over? Jo, det kan vi godt, sagde han. Det kan vi da sagtens. Så havde han en hylde, jeg lige skulle kigge på. Fordi der var lige nogle gode lygter og noget, sagde han. Og så var det den, den lå der. Og den skulle jeg bare stikke i lommen. Der. Jeg var heldig, har man lov at være. Så nu skal jeg bare have. Bare have. Nu skal jeg have lavet alle de der ting. Og så skal min nye hydraulikpump, den skal ud på hylden sammen med alt mit andet hydraulik. Også sammen med det der hydraulik, som jeg fik fra Sten. Har I set det? Så må I, hvis ikke I har set det, så må I gå tilbage på en af de andre videoer og se det. Ja. For der kan I se, efter mit besøg over Stens Kreative Værksted og i Jylland, da jeg var til Bløjestævn sidste gang, der var jeg på besøg hos Stens Kreative Værksted, og der fik jeg en gave. Og der kan I gå ind og se den film, den skulle gerne hedde noget med kendisbesøg og kaos i sidste sekund. Ja, den kan I gå tilbage og se. Og så kan I se nummer to, filmen efter den, der kan I se, hvad det var, jeg fik af ham. Og blandt andet så fik jeg et rigtig, rigtig fint skilt, der hænger herhenne oppe i loftet. Ja. Som jeg har kommenteret på nogle andre film, som Sten har lavet. Og det var en hemmelig gave, som jeg ikke vidste, der var, som jeg fik den dag. Så det var også en fed tur. Så sådan er det. Ja. Tak fordi I kiggede med. Vi ses næste gang.